når jeg kigger på modstanderen, så tænker jeg, at det her, det er ligesom min tid til at shine. Det vil sige, at jeg går ind, og så giver jeg den alt, hvad jeg har. Jeg går ind for at slå dig ud. Det gør jeg. Og du har selv valgt det. Du har selv valgt at stå i ring med mig, og du ved, at jeg vil slå dig ud. Når jeg sidder i omklædningsrummet inden en kamp, så er det rigtig intens. Jeg sidder sådan ofte og lytter til musik. Ofte noget, som gør, at jeg sådan kommer op i gear mentalt. Det er virkelig afgørende for, hvordan du går ind og præsterer. Det at være kvinde i en mandsdomineret sport, det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig fedt. Fordi at der er rigtig mange, der bliver rigtig overrasket. Og så er det sådan, men er det ikke det der, hvor du går ind og sådan kæmper i et bur? Jo, det er det rent faktisk. Det kræver rigtig meget fysisk at kunne dyrke MMA på det plan, som jeg dyrker. For mig så handler det om, at jeg bliver nødt til at styrketræne et par gange om ugen, for ligesom at min krop den kan følge med alle de her ting, den bliver presset til træningerne. Jeg føler lidt, hvis det er, at jeg kommer til en træning, så går jeg glip af noget. Og hvis jeg så ikke kommer til den træning, så er min modstander et eller andet sted og tager til en træning. Ikke? Så på den måde er det en motivation i sig selv. For at være helt ærlig, så tror jeg bare, da jeg var yngre, der gik jeg rundt og var rigtig vred rigtig meget tiden. Og jeg havde egentlig bare brug for at komme ud med nogle aggressioner. Og jeg kunne godt lide det der med, at MMA, der er ikke rigtig nogen rammer for, hvad du må og hvad du ikke må. Enten så er man til det, eller også er man ikke. Og jeg er bare en af dem, der jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt. Når jeg står og jeg skal ind i ringen og kæmpe, så kan jeg mærke, at mit hjerte det banker rigtig hurtigt. Jeg er spændt. Jeg kan mærke, hvordan mine ben de ryster en smule. Jeg fokuserer på bare at tænke på, at jeg skal ind og arbejde nu. Og lige så snart at det første slag det ligesom er givet ud, at så er det bare som om, at det er noget helt andet, der tager over. Så tænker jeg bare på, at jeg skal overleve det her. Det slår bare klik på en, når man er derinde. Og du kan se en person er rystet, så vil du bare gerne ind og afslutte personen. Det skal der ende ud i, at jeg skal være verdens bedste.